Og godmorgen og god lørdag. Jeg er ved at være færdig og nuse rundt. Klokken er 20:09. Den er ved at være 9:30. Jeg er på vej op her. Jeg vil bare lige lave en video på 3 minutter. Så jeg er ved at stå op og lufte ud og få tøj på alt muligt. Jeg har friske boller, så jeg vil lige... Jeg vil lave mig en bolle her. Men jeg er ikke helt færdig endnu med at gå og... Jeg er på vej op og skal være i seng og lufte ud af nu. Men jeg er altid ser ikke så sulten om morgenen. Yes, så lad os putte de boller ned i en eller anden. Nu har jeg taget hul på den her. Men det er så lørdag i dag. Jeg kan ikke snart huske dag, om det er 8. eller 9. Jeg ved det ikke. Jeg skal se, det er omkring stykker der. I morgen slår vejret om, der kommer noget lunvejr i morgen, helt op til 20 grader, så det er jo noget helt nyt. Det har været iskoldt hele foråret jo. Det har også været det koldeste forår i 20 år eller sådan noget. Yes. Jeg gider ikke at stå og lave en video der nu på kvarteret eller sådan noget. Jeg behøver ikke at lave en video hver eneste dag, yes. Vi har en medisterpølse, som jeg tror, jeg kan lave i dag. Den holder sig til en 12. Og yes, skal også spise noget. Alt det der pastaskruer, jeg har også de der frikadeller der. Skal også spise noget af det der bouillonsup. Skal i hvert fald have brugt nogle af de der pastaskruer. Men jeg er sådan på vej op nu. Kan være, ja, men det er simpelthen lidt, næsten for kedeligt at starte med at spille Farming Simulator der. Når man vågner sådan lidt søvndrukken, og så skal spille et eller andet kedeligt spil, så fatter man jo nærmest søvn. Jeg har også det der Elite Dangerous, det der space-spil. Men der er jeg 80 jump væk fra den nærmeste space station. Så det er nærmest det 2 dage, jeg skal bruge til at jumpe tilbage. Det er 2-3 dage, hvor jeg ikke kan lave noget. Det er også sådan lidt kedeligt. Det var derfor, jeg tog en pause. Fordi jeg skal til at bruge 2-3 dage, 20 timer, 10 timer til at komme hjem igen. Eller ikke komme hjem. Jeg er så langt ude, at der er ikke nogen space station. Jeg kan ikke reparere mit spaceship. Men det er der i hvert fald blevet lørdag nu. Og nu er jeg op. Det er nok den 9. stykke, jeg ved det ikke. Det kan vi kigge her. Det er kun den 8. Den 8. maj. Så det er ikke den særlig meget dato. Yes, lørdag den 8. maj. Og nu vil jeg smøre en bolle her. Giv han en god dag også. Is cut.